Hvad synes I om det gruppearbejde, I skulle lave? Ja, altså, øh, man lærte meget af det. Forstod I, hvad det var, I skulle? Jeg ved ikke med de andre. Ja, det gjorde vi. Hvordan kan det være? Hvordan det kan være? Jamen det er vel, det var bare meget nemt for sådan nogen som os. Jamen, det var da godt. Var det fordi, vi havde snakket om det inde på klassen og gennemgået opgaven? Havde vi snakket om det inde i klassen? Nej, det er bare en lille joke. Det var nok derfor. Haha, og I vidste, hvem det var, der skulle skrive ved hver opgave? Ja, altså kaptajngrupper og cooperative learning, det er lige os. Og i hvert fald mig. Jamen, det var da godt. Hvordan synes I så, at jeres gruppearbejde det gik? Hvordan gik det med at arbejde sammen? Men det gik godt. Sådan helt honky-dory, alt i alt, så var det faktisk en win-win situation, synes vi. Det var godt at høre. Godt med noget effektivt gruppearbejde.